Vi har jo vendet os til en bestemt model for, hvordan der skal innoveres i verden, og hvordan teknologi skal skabes og produkter skal skabes. Og den model er vokset frem på USA's vestkyst i Californien, i Silicon Valley. Og det er en model, som på mange måder har nået sine grænser, i hvert fald etisk og ansvarligt. Mit navn er Christian Bason, og jeg er administrerende direktør for Dansk Design Center. Den capability, jeg vil tale om, hedder You understand ethical dilemmas and have the leadership values to overcome them. Jamen for mig at se, så handler den her capability jo først og fremmest om etik. Hvordan man handler, hvordan man gør ting. Og når man indgår i et arbejdsfællesskab, i en virksomhed, i en organisation, så skal man jo finde ud af, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert at gøre. Og i den her tid, vi lever i, med så mange udfordringer i markedet, udfordringer i vores samfund, udfordringer på vores planet, så bliver der stillet spørgsmålstegn ved, hvordan vi handler. Hvordan organisationer handler, hvordan virksomheder handler, hvordan vi som mennesker handler. Silicon Valleys forretningsmodel er i stigende grad under udfordring. Fordi vi har set efterhånden, at vi kan ikke basere teknologi, basere teknologiske produkter, måden at bruge data på, måden at forvalte vores data på noget, der egentlig grundlæggende er uetisk. Og en ting er, at der kommer lovgivning og regulering, der prøver at begrænse tech-giganternes, adfærd, men noget andet er for mig at se, at der er behov for at ved at opstå et helt nyt marked, hvor virksomheder går ud og siger, vi er anderledes. Vi har en anden model. Måske er det især Norden. At nordiske virksomheder har en mulighed for at differentiere sig på ansvarlighed, på etik, og sige, bare fordi man teknologisk kan et eller andet, så gør vi det ikke. Vi tager faktisk ansvar for mennesker, ansvar for adfærd, ansvar for data, ansvar for den demokratiske samtale, ansvar for klimaet, ansvar for planeten. Og de virksomheder, der de kommende årtier vælger at differentiere sig på etik, går den, lad os kalde det den nordiske vej, dem tror jeg kommer til at vinde.